Hej Benne, Anne Haff her. Jeg vil godt fortælle lidt om Felix Baumgartners fald, dengang da han gennembrød lydmuren. Hvorfor det er interessant, det er fordi man kan opstille nogle forskellige ligninger over hans fald, og de forskellige kræfter, der påvirker ham under hans fald. Ja. Og han vil gennembryde lydmuren, og han overstiger dermed lydens hastighed. Og ja, de kommer her. Yes. Fra fysik, der kender man, at når man svæver i luften, så er man påvirket af to kræfter. Luftkraften, eller luftmodstanden og tyngdekraften. Og der er et udtryk for det, og det kalder man F samlet. Og formlen for den, det hedder F samlet er lige med F luft minus F tyngde. Og F luft, det ved vi fra fysikken, den er defineret med følgende formel her, og F tyngde er M gange G. Og det udtryk sætter man jo så selvfølgelig sammen. Man kan se her luft og tyngde minus hinanden. Og variablerne, de er opgivet i bogen, og de ses her, de forskellige variabler. A, det er tværsnitsarealet af Felix, og det er som set 0,45 meter i anden. Og V i anden hernede ses i formen, det er hastigheden i anden målt i meter per sekunder. Og hvad det hedder, P af X, det er den her udregnet tidligere i opgaven, og den vil ikke blive udledt her. Og C, det er modstandskoefficienten, og den afhænger af legemets form, og den er 1,3 meter. Og massen af Felix med dragt på, det er 120 kilo, og G er, som vi kender, 9,82 meter per sekund i anden. Yes. Så vi har altså et udtryk nu for den samlede kraft, der påvirker Felix. Så ved vi også tilsvarende, at der er en anden kraft, der påvirker Felix, og det er energi. Og udtryk for energi, E-kin, kender vi også fra fysikken, en halv gange M gange V i anden. Og det viser sig så, at kraft og energi, det er rimelig tæt forbundet, og det vil jeg så vise her ved at differentiere energien. Så først differentierer vi E-kin, det ses her, så sætter vi en halv og M uden for differentialkvotienten, fordi det må vi godt. Og så kan vi jo så se her, at det er sammensat differentiation, vi har med at gøre, fordi der er Vx og i anden. Så vi har en indre herover, en indre Vx og en ydre Vx i anden. Og udtrykket for sammensat differentiation, det ses her, hvor vi tager den ydre differentieret og indsætter den indre udifferentieret og ganger med den indre differentieret. Og det ses så udført her ved det her punkt. Og V af x her, den skal også differentieres, så derfor sættes det ind her, og en halv og 2 går selvfølgelig ud med hinanden. Og så har vi udtrykket her, og så ses det jo, at dx og dx det går ud med hinanden. Derfor får vi udtrykket her. Og da vi ved, at dv, dt, det er udtrykket for acceleration, fordi det er hastigheden, hvis man siger hastigheden mærke, altså v-mærke, hastigheden differentieret, det er også kendt fra fysikken, accelerationen. Så derfor m gange a, og det ved vi, at det er f samlet. Så altså nu har vi så vist, at energi og kraft, det hænger sammen på den her måde, og jeg vil medtage denne her funktion videre i de næste beregninger. Så nu har vi altså to udtryk for f samlet, altså alle de kræfter, der påvirker Felix under hans valg. Og de to udtryk kombinerer jeg nu, og så findes der til sidst en differentialligning, som vi kan bruge viderefølgende. Det første jeg gør, det er at sætte de to udtryk over for hinanden. Vi ses her udtrykket, vi lige har fundet i forrige dias, og så udtrykket for f samlet fra anden dias. Så dividerer jeg med m på begge sider. Det ses at dividerer med m. Nej, det gør jeg ikke helt nu. Det var simpelthen svupser. Jeg sætter først lige udskifter d dx her, differentiationsegnet, med et mærke, for at gøre det mere overskueligt. Og så dividerer jeg med m, og jeg ganger med 2 på begge sider, så det ses at m forsvinder heroverfra, herned. Næste skridt, og en halv forsvinder, fordi 2 og en halv går ud med hinanden. Og ligeledes over på højre side af lighedstegnet, der forsvinder m herfra, ses det. Men m kommer og bliver selvfølgelig divideret med her, fordi vi har jo 3 led. Vi har et led her, og et led her, og et led her. Så m bliver divideret med her, og der bliver ganget med 2, så det ses også, at en halv forsvinder herfra. Og der kommer selvfølgelig et total
på her, 2 gange G. Super. Og så substituerer vi y er lig med v i anden ind, så der kommer til at stå y-mærke her. Og nu har vi så en lineær differential ligning i kvadratet på hastigheden, som ligesom beskriver Felix' fald. Så det er super. Så er der lige, vil jeg lige gennemgå kort øvelse 438, der er i bogen, som ligesom går ud på, at vi indsætter variablerne fra dette dias her, de samme variabler, jeg gennemgik lige før, ind i den fundne differentialligning, vi lige har fundet, og det ses indsat her, alle variablerne, og så udregner jeg simpelthen. Og nu har jeg så en differentialligning, som beskriver faldet, og den differentialligning, den kan jeg jo sætte ind i TI. Bogen har så til lavet denne her flotte figur, som jeg vælger at bruge, og lige vil kort løbe igennem, hvad det er for noget, vi ser på den. Det er Felix Baumgartners fald, og en anden en, der har prøvet at førhen også lave et supersonisk fald, som ikke opnåede det. En, der hed Kittlinger, hans fald ses her med den røde graf, eller med den grønne graf. Og Baumgartners, det er så den her røde graf, der løber her. Den lille streg her, det markerer lydens hastighed. Så når vi bevæger os hernede i det her område, så er det selvfølgelig under lydens hastighed, og ovenover er det over lydens hastighed. Og Felix Baumgartner, han springer altså herfra x-punktet, x-koordinatet, og det er 39 meters højde. Og så ser vi hans fald her med den røde, og han møder på et tidspunkt den her graf, som er ligevægtsgrafen. Den graf, hvor at luftmodstanden og tyngdekraften er lig hinanden. Og man kan regne ud, hvor langt Felix han springer, før han bliver påvirket af luftmodstanden. Og det gør vi simpelthen ved at tage det punkt, han springer fra, som er det punkt her, x-koordinatet, som er 35.178, og trækker og minuser med 27.000 heroppe fra. Og så får vi altså 8.178, så det giver mig, at han kan hoppe 8.178 meter, før han bliver påvirket af luftmodstanden. Så det er så rimelig hurtigt i forhold til den distance, han springer. Og den graf, der løber her, den blå her, det er illustreret et fald helt uden, eller med konstant acceleration, altså uden påvirkning af luftmodstanden. Så hvis der ikke havde været luftmodstand, så ville man simpelthen have fortsat lige ud. Altså. Men hans, den har jo selvfølgelig den her form. Og det er fordi han på et tidspunkt, ved det her punkt, går ind og bliver påvirket, hvor han har en acceleration på 0, og det er lige med, eller luftmodstanden og tyngdekraften er lige hinanden, og hans acceleration begynder så at falde herfra, rigtig drastisk. Og man kan også se, at hans acceleration den begynder at falde, fordi at hans, hans spring afviger fra den lineære linje her, faldet med konstant acceleration. Og man kan også udregne den maksimale fart. Og det er den y-værdi, der aflæses heroppe i punktet, hvor han har hvor han ligesom topper i faldet. Og det finder man ved at tage y-koordinatet her og tage kvadratet under det, fordi det er hastigheden i anden, der er heroppe på y-aksen. Og det er 381,5 km per sekund. Meter per sekund. Så det er altså hans tophastighed. Så det er rimelig godt gået. Og det sidste jeg lige vil sige, det er, at man kan se, at eller hans mål Felix var at lave et supersonisk fald, altså hvor han overstiger lydmuren. Og det ses jo tydeligt, at han gør det. Lydmuren er som sagt, den er den lille her, og han kommer jo langt over i forhold til den anden. Der er også lavet et fald Kittlinger, der ikke er helt oppe at ramme endnu. Så han opnår altså et supersonisk fald. Og det kan jeg også udregne ved at tage, punktet her ved, lydmuren, og lige udregne det. Og det er altså i 33.700 meters højde, at han overstiger lydmuren og altså laver et supersonisk spring. Det var alt, hvad jeg lige vil sige om Felix Baumgartner og hans fald.